En wow-person, det er Line Hovgaard, som er fysisk træner. Jeg har trænet meget med hende, da jeg spillede i SK Aarhus, og har gjort det lige siden. Og hun betyder rigtig meget, fordi det fysiske, det er en stor del af mit spil, og så har hun samtidig bare en helt fantastisk energi, når man træner med hende, og det er virkelig fedt. Udover at være fysisk træner, så er hun også bare et fantastisk menneske uden for træningslokalet, så hun betyder meget.